For at yde den bedste støtte til Peter og Susanne, er det afgørende at arbejde ud fra et solidt etisk og fagligt fundament. Det handler om at respektere deres selvbestemmelse, værdier og vaner. Selvom vi som fagpersoner skal informere om sundhed og risiko, for eksempel ved rygning, skal det altid gøres på en rolig og ikke-dømmende måde. Kommunikation er nøglen. Vi må tage hensyn til Susannes hukommelse ved at gentage roligt og bruge visuelle hjælpemidler. Samtidig skal vi tilpasse os Peters åndenød ved at tale i korte sætninger og give plads til pauser. Tavshedspligt og faglig dokumentation er selvfølgelig grundpiller i vores arbejde. Sundhedsstyrelsen anbefaler, at ældre er fysisk aktive mindst 30 minutter om dagen. Motion forbedrer ikke kun kondition og muskelstyrke, men har også en stærk positiv effekt på humør, søvn og mental skarphed. For Peter kan det betyde små daglige ture til altanen med pauser og vejrtrækningsøvelser. Målet er ikke distancen, men selve aktiviteten og sansningen af naturen. For Susanne kan en ugentlig gåtur med en veninde være en fantastisk måde at kombinere motion med et socialt netværk. Som sosu-hjælper står vi ikke alene. Et tæt tværfagligt samarbejde er essentielt. Egen læge skal inddrages ved KOL-kontrol og medicin. En fysioterapeut kan hjælpe med et specifikt træningsprogram, og en diætist kan lave en ernæringsplan tilpasset Peter. Ved mistanke om demens hos Susanne er det demenskoordinatoren, vi skal have fat i. Vi skal også kende de lokale tilbud, som kommunale træningshold eller patientforeninger, og formidle dem videre. Lad os se på et praksiseksempel. Efter morgenplejen siger hjælperen: "Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad der er vigtigt for jer i hverdagen." Til Peter spørges der: "Du vil gerne mere ud? Hvad kunne have været et lille skridt i den retning?" De aftaler at prøve små ture til altanen. Til Susanne spørges anerkendende: "Hvordan kunne du tænke dig at få mere bevægelse ind i din hverdag?" De aftaler en gåtur med en veninde. Ved at opsummere og dokumentere disse små aftaler, sikrer vi en systematisk og sundhedsfremmende indsats, der skaber reel værdi og livskvalitet for Peter og Susanne over tid.